Og nu skal I tage godt imod Joachim Ingersen og Camilla Marienhoff. Joachim, det er tid til din udfordring. Og derfor er du også rigtig godt kommet i tøjet. Det kan jeg godt lide. Du har ikke behøvet at putte nejlak i tasken. Nej, du havde heller ikke behøvet at tage nejlak på. Vel? Nej. Men nu synes jeg i stedet for, at du lige skal sætte dig i sofaen en gang. Og så... Jeg hedder Joachim. Du skal nyde det her show, Joachim, ligesom alle os andre. Og du skal kigge rigtig godt efter, fordi du skal jo altså gøre det her lige om lidt. Camilla Marienhoff, professionel pole-dancer. Take it away. Det mener du ikke, Anders. Altså, jeg vil godt være flink ved dig. Du behøver ikke at gøre præcis det, Camilla gjorde. Du er velkommen til at improvisere din egen rutine frem. Skal jeg op på den der? Det er selvfølgelig skal du med. Så kom nu lige op en gang. Også lige, lad os lige se din uniform rigtigt, Joachim. Hvorfor skal hun er da ikke sådan noget tøj på. Jeg synes, du skal snart spørge dig selv. Hvorfor skulle du ikke have det gjort på? Det er jo så fint, det der. Ja, så. Får jeg lov at vælge musik, så? Jamen, Joachim. Nu er det altså din tur til at danse. Og så får du point af dommeren. Det er den måde, vi får tal til spillet her. Camilla Marienhoff, som er professionel pole-dancer, giver dig point. Jeg giver dig point, bare fordi det har jeg fået lov til. Og så får du også point af Niels Jørgen, som er en... Jeg gætter, Niels Jørgen, du er mangeårig håndværker, og derfor også meget erfaren til at kigge på pole-dance. Ja, det er rigtigt. Ja, du har set nogle stykker? Jeg har set mange af dem. Godt, så der er pres på, Joachim. Men ikke lige så kønt som ham. Det starter godt, det starter godt. Vi har altså mulighed for at give dig en karakter mellem 1 og 90. Ja, først skal vi have en bajer, du. Det er fornuftigt, det er fornuftigt. Det hører sig til. Er du klar, Joachim? Nej. Er publikum klar til det her? Fedt nok. Claus? Mine damer og herrer, nu i en poledance Joachim Ingersen. Godt. Jeg kan bare sige en ting, Anders. Glæd dig til næste uge. Det er virkelig godt. Nå, lad os få nogle karakterer på bordet her. I er velkommen til lige at gribe et par padler, og så lige skal I have. Vi skal have dommernes karakterer på en skala fra 1 til 90. Håndværker Niels Jørgen Nielsen. Ja, han får 10 for det professionelle islet, og så resten, det må op til jer. Poledancer Camilla Marienhoff. Og TV-vært Anders Stjernholm. Joachim, tusind tak til dig. Lad os lige få dig. Retter vi lige det her. Lige inden vi uddyber de her karakterer, du gav karakteren 73. Ja.
Okay, tallet får jeg at vide er taget, så vi holder fast i det 37, hvis jeg måske bare synes er lidt mere rigtigt. Men det kan vi lige uddybe nu, jo. Niels Jørgen, først og fremmest 42. Hvorfor skulle han have det? Jo, fordi jeg synes, han faldt på røven med honør. Det vil sige, at du har nærmest givet samme karakter til en bæver. 10 for det professionelle, og resten, det var for at falde på røven? Ja. Okay, Og Camilla, du har jo set meget af sådan noget her. Hvad synes du om Joachims teknik? Jamen altså, det er også derfor, at jeg giver 73 og faktisk ikke 37, fordi jeg ved jo, hvor svært det er, og jeg synes, at han var kreativ, og han gik ligesom ind for det med liv og sjæl. Ja. Og han har helt sikkert fået nogle knups. Ja, altså, men nu er det jo poledance, og jeg må jo bare sige, jeg har givet mig 6-tal, fordi han har fuldstændig dræbt min libido. Altså, jeg aner ikke rigtig, hvad jeg skal gøre her, men vi har altså ikke fået tallet 73. Det er 37, der er kommet det i spillet her. Camilla Marienhoff og Niels Jørgen, tusind tak, fordi I kom. Tak.